må være startet lidt. Det er rigtig fedt. Og det var bare igen. Jeg er bare blandet. Lidt 2 gange. Det er godt lidt, du, ikke? Det er jo ikke det. Det må du ikke det her. Tryk en gang til. Du må godt trykke en gang til. Den er rigtig stor. Yes! Yes, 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 yes! Det er over. Tak for det. Hvad tror den der? Den er 14 kilo. Den er stor, den her. Ja! Det går meget godt ud. Men skal vi gøre det hver gang, vi får noget kæmpe? Øj, hvor er det godt. Hvis den, ja. Det er en løsbro her, jo. Ja, har den rigtig. Den skal 2 gange. Den her. Optog du video? Jeg er helt lortet på film. Hvad? Du kommer ind i sidste sættelse. Jeg kan også godt mærke min arm nu. Øj, for det er ærgerligt mod tusind. Den er bare... Så løber vi igen, du. Kommer den mere? Lever der 2 dage på? Den lever nok ud i sideplaner lige. Det gør den lige. Jeg rammer til bære siden så nu. Så vi er klar over det. Jeg hjælper dig ikke. Du har fisk. Du tænker ikke, eller? Jeg lover, du ikke gør det nogle gange også. Jeg har lagt mod dig. Hvis du lager med den, og så løber det ud, så er det okay. Det gør ikke gøre for. Tak. Ja, så må jeg få dig. Det er ude, jo. Det er en lille 26 kilo. Ja, vi er klar. Jesper, bliver du til noget? Jeg er fuld i gang, mand. Okay. Nå ja, når man brokker, så må man jo få en, der fighter. Du er rundt om tidsplaneren. Det er det, jeg skal lige tage det. Jesper, hvad er det, der fører? Næste kører også nu. Nej, det var mig, der bakkede den. Ja, det er også gejl. Ja, Jesper, det er lagt. Og det er lille lagt. Og det er ikke en gede, du skal lege til. Det går bagud og se, hvad du har. Ja? Det går vældig godt. Så du kan bare sidde der i en hvide. Har du den? Ja, jeg har den her hele tiden. Vi har ikke fået det her endnu. Det er ikke... Den der vil. Det er godt frem endnu. Det er først jo. Den der plade. Det er 4 kilo. Det er stort. Det gik bare bagud, jo. Nej, ikke noget. Ja. Det er næsten en bovader. Prøv lige at se på uret. Det er fandme hårdt. Om den er holdt op og lave.
Okay, der er lige et billede af mit kort, så. Jo, der er vi. Det er jo laks i nu. Ja, okay, man siger gusto. Og så krogen. Ja, den er... Må lige se, der er en med til tanden dog. Nej, der har kun én chance. Mikrofonen sidder næste. Den er slukket. Første gang han var blevet fin, så støder den kamera ud. Halløj! Ja, læg den næste stemme på. Skal vi sætte den ud igen? Det skal vi ikke. Nej, okay. Ja, 10 minutter. Jeg synes, den skal 2 gange. Nå, den skal vi i hvert fald ikke have, så kan vi sætte ud. Det værste er en... Jeg vil ikke sætte det på. Det var lidt 10 kilo. Det er godt, det på. Det tyrer. Det var flasherstanken. Ja, hvad er det for noget sølvtøj? Hvad er der? Er den stor, Per? Nej, det er sådan en lille lort på en 5 kilo. Hvor er der den her? Det ser vi, når kommer den på. Det er det. Det er okay. Ja. Nice. Ej, kæft, hvor det gør med glæden, mand. Der kom glæden på den anden. Ja, du går herover. Ja. Ej, det er ikke noget på den. Det er bare på den. Ja, herovre. Ja, men lige over. Lige over. Okay. Nej. Jeg skal bare sætte den over. Bare lad dem stå, så går jeg forbi. Jeg skal bare lige forbi, jo. Ja, det er også lidt. Ja, bare lad dem stå. Jeg skal bare lige sætte tilbage, og så går forbi. Ja, det går tilbage igen. Hvem har vi næste gang? Ja, 2, ikke? Det er 2 horn. Så. Nej, så er det mig. Nej, nu begynder det. Det er torsiden. Kom til logisk. Du er uinteressant i forhold til den der. Filmer. Det er derfor. Okay. Ja, det kommer der til. Det er lagt der. Eller nede i havet. Det er lagt. Det er lagt. Det er stor, mand. Op ad stangen, bare start opad. Jeg vil trække opad. Ikke skru lidt. Rolig, ja. Så lidt line. Den trækker. Den. Så var der skønt. Handen var godt. Det er ny pære på Patrick, gør med. Ingen tvivl. Tak skal du have, du. Det bliver godt. Prøv lige at se blinket. Ja.
Første gang man har det. Det er faktisk bare så fedt. Første gang man har... Første gang man har løs linjen, så ryger de. Ved roen af. Det er skålerne. Jeg har med alt på. Ja, vi er ude at fiske.